Hej alle sammen. Vi er Johannes og Markus og Messi, og vi vil gerne forklare lidt om, hvad mitose er. Mitose, det er et meget fint ord for en ukønnet celledeling. Det er alle cellerne stort set, der gennemgår den her proces, lige med undtagelse til kønscellerne. Det er henholdsvis ægceller og sædceller. Celledelingen gennemgår 5 forskellige faser. Der er interfasen, profasen, metafasen, anafasen og telofasen. Interfasen, det er lige før cellen begynder at dele sig. Der er det stadig bare en celle, og der er ikke så meget i det, der sker ikke så meget. Men i profasen, her bliver cellernes kromosomer fordoblet. Det vil sige, de trækker sig sammen og samler sig i nogle kromosompar. De her kromosompar består af 2 halvdele, der bliver kaldt for kromatider. Og de her kromatider bliver holdt sammen på midten af noget, der hedder centrol. I metafasen ligger de fordoblede kromosomer sig inde i cellens midterplan. Og ude i hver sin side af cellen ligger de såkaldte centrioler, som har blevet fastgjort til nogle elastiske tråde, som man kalder tændtråde. I anafasen rækker tændtrådene ud efter kromosomernes centromer og trækker så kromosomparerne fra hinanden, så det bliver opdelt i 2 igen. Hvorefter tændtråden så trækker dem tilbage til hver sin ende af cellen. Herefter bliver cellen delt i 2, og det er det, der er telofasen, den aller sidste fase, der hvor den rigtige celledeling sådan for alvor sker. Efter telofasen så har man så fået 2 nye celler, der hedder dattercellerne, og de ligger så igen i interfasen, hvor det så er klar igen til at dele sig en gang til.